er totalt dominerende, nu kommer politiet, by the way. Der, Tesla Roadster, de har nemlig, kan I se, Tesla Roadsteren, det er jo den, altså den er jo også insane, og den siger ikke nogen lyd. Satan også, noget lort. Lort. Satan også, mand. Hvad så, hvad sker der? Ja, hej chef. Godt, så er det op med hænderne, alle jer alle sammen, op med hænderne. Det er politiet! Hvad gør vi? Goddag alle sammen, og velkommen til Vox Games i dag. Der står inde den her lækre bilshop her, som lige står og peger på. Og hvis I kigger op, okay, jeg kan ikke pege det op, okay, whatever. Hvis I kigger op i højre hjørne, så har jeg tjent sindssygt mange penge. Det der skete i sidste episode, det er, at vi lavede bankrøveri, og det gik ikke så godt. Vi blev desværre skudt. Vi kan lige prøve at se klippet her, fra hvordan det endte. Tak. Ind i stuen. Åh! Og ja, som vi kan se, så endte det ikke særlig godt. Og sagen er med det, det er, at vi selvfølgelig bliver bragt på hospitalet med ambulance og hele muligheden. Vi bliver reddet, vi bliver smidt i fængsel. Og her, altså 10 år senere står jeg nu her. Og så tænker jeg nok, hvordan fanden har du tjent så mange penge, folks? Har du vundet i lotto? Og det kunne man godt tro, men det er ikke sagen. Sagen er, at der er så gode muligheder for at tjene rigtig mange penge herinde. Jeg har investeret i aktier, og jeg har selvfølgelig også lavet nogle sorte penge og handlet med bitcoins. Man kan også handle med bitcoins herinde, og det er altså en fantastisk måde at tjene penge på. Så, jeg har været super heldig i den her situation her, og så kender jeg selvfølgelig også de rigtige mennesker. Og de rigtige kontakter og rigtige bander. Så kommer man i kontakt med de rigtige mennesker og de rigtige bander det hele, så er det ikke umuligt. Intet er umuligt, guys. Jeg håber vi ses ind på serveren her. Og hvis I godt kunne tænke jer at komme ind og spille ind på Dandream RP, så der er ingen whitelist, det er åben for alle herinde. Og det er altså mulighed for at komme ind og chill med mig og en masse andre nice mennesker. Alt information om hvordan I kommer ind, servernavn og IP, Discord og hele muligheden nede i beskrivelsen. Men det vi skal i dag, guys, det er nu. Wow! Kommer der bare en bil ind der? Shit, mand, en kørsel. Undskyld, jeg tror også ikke, det er en parkeringsplads. Bare lige til info. Han er stiv, eller hvad ham der? Kæft, han sejler, mand. Han er bare sådan, der svarede ikke, han er bare sådan. Altså, jeg synes, han er jo helt fuldstændig. Han er jo helt væk, ham der. Vi bliver nødt til at ringe til politiet, det bliver vi sgu nødt til. Vi har ringet efter politiet, nu håber på, at de kommer. Jeg ved jo ikke, om der er noget politi til stede i området her, men jeg håber, at politiet er på vej. Her, jeg synes lige du skal komme hen til mig i gang her. Jeg synes ikke helt du virker så stabil. Jeg synes du hopper lidt meget rundt. Men der er forskellige biler, der er sportsbiler herinde, og sportsbiler, det var altid meget okay. Den sygeste sportsbil i det game. Jeg tror de varierer lidt hvad for nogen der er, men det vi selvfølgelig skal have i dag, det er simpelthen en superbil. Og grunden til at vi skal have det, vi skal selvfølgelig have en bil der går fuldstændig amok og sparker totalt meget røv og kommer til at være totalt dominerende. Nu kommer politiet, by the way. Knap så godt, kan man sige. Vi burde faktisk, jeg står faktisk med penge i kontanter, men det er selvfølgelig fordi det er sorte penge. Men vi skal have en superbil i dag, vi skal have en mulighed for at vise hvad vi kan. Nu skal vi lige finde den der bil inden politiet kommer og smider os i håndjern og gør alt muligt værd, så vi ikke ønsker at komme til at ske. Lad mig lige se her. Fået et opkald herfra, at der skulle være en voldelig mand. Hvem har ringet? Det var mig. Kan jeg nogen svare mig på det? Ja, det var mig. Åh, yes. Ja, hej. Det er ham der. Ham der, der står der. Ja. Ja, ja, han kom flyvende ind med sin bil, og så smadrede han den ind der, så butiksejeren var nødt til at rydde op efter ham, fordi han havde smadret den. Og så bagefter, så begynder han at gå voldeligt hen mod mig og alt muligt. Det var virkelig ubehageligt. Og jeg prøver bare at købe den i bilen. Ja, okay. Selvfølgelig. Det skal der være plads til. Ja, og du kan godt se på, om han er ikke sådan en type, der hører til herinde, vel? Altså, han er jo spritstiv. Han lugter alkohol. Ja, men i hvert fald, kan vi lige snakke sammen? Jeg ved ikke lige, hvad du hedder. Kan du ikke lige tage dig af ham? Jeg er nemlig i gang med at købe en ny bil og sådan noget. Og den bil, vi skal købe, det er selvfølgelig en Lamborghini. Og jeg har både tænkt på Lamborghini Aventador. Mega fed bil. Men så jeg Lamborghini Veneno. Og vi kender godt nogle af dem, der har set vores Vehicle Simulator video. Så kender vi jo godt de her biler her. Og den her, den synes jeg altså absolut ser mega sindssygt ud. Så jeg tænker, vi køber Lamborghini Veneno. Den ser bare crazy ud. Der er også alle mulige andre biler. Og prøv lige at se noget fedt, jeg så herinde. De har faktisk en mega fed bil. Der, Tesla Roadster. De har nemlig, kan I se, Tesla Roadsteren. Det er jo den, altså den er jo også insane. Og den siger ikke nogen lyd. Og den koster altså kun 7 millioner. Og det er altså ikke umuligt at få, guys. Så det er bare arbejde hårdt for pengene herinde. Lave nogle stoffer. Og det, ja, nu står jeg ikke i råd til alt muligt. Men jeg er jo selv kriminel, så det kan jeg godt sige. Okay, det vi skal nu, det er, at vi skal. Nu går vi hen og køber Lamborghini Veneno. Bum. Okay, jeg har lige fået min lækre bil ud her. Så til gengæld en ny
farve, så det er meget lækkert. Jeg tænker lige det første vi gør, det er lige, selvom det måske ikke er det smarteste med politiet i byen og sådan noget, men jeg håber ikke får nogen problemer nu, at sætte dem penge ind i banken, så forhåbentlig får vi ikke nogen problemer. Det jeg tænker, det er lige at tage ud og teste den ude på motorvejen, og se hvor hurtigt den her bil egentlig kan køre ude på motorvejen. Jeg synes ikke, det er så optimalt at sidde og teste sådan en bil her inde i byen. Der er nok meget, okay, hallo bil. Hallo, hvad fanden mand, kan du se, der er en Lamborghini? Han har lige ridset med en bil, mand. Han skylder mig fandme 30.000, mindst siger jeg bare lige for det. Okay, bare lige se ud her og lige teste det her ude på motorvejen. Se, hvor hurtig fart vi kommer op på, og så eventuelt lige se, om vi kan smide noget tun på den, og se, om vi kan gøre den endnu mere hurtig. Okay, god fart lige indtil videre over 200 km i timen. Jeg tænker, hun bare ikke, at det er den hurtigste bil in the game, men det er måske også meget godt, at den ikke kører sådan 300 km i timen. Okay, der holder lige en politibil der. Jeg håber ikke, at den ser mig. Fordi hvis den ser mig, så er det godt være, at vi ikke kan slippe væk, selvom vi har den her. Jeg tvivler faktisk. Ikke sige, at politiet kører bag mig nu. Okay, jeg synes, jeg hørte en sirene, så det kunne være lidt uheldigt, hvis politiet faktisk prøvede at komme efter mig. Okay guys, jeg er nu på vej op til en af de første huse, jeg tænker, vi muligvis skal købe. Jeg tænker, at vi har en del penge, så vi kan lige skal købe et ordentligt hus den her gang her. Lige nu der kører jeg lidt vildt herinde, men hvis politiet kommer, så regner jeg selv ikke med at holde an til siden. Fordi jeg har en rimelig hurtig bil, og jeg har en tidligere rimelig kriminel fortid, så de vil nok dømme mig. Derudover har jeg selvfølgelig heller ikke noget kørekort, så ja. Hvis politiet kommer, så siger jeg bare ses, held og lykke med at fange mig. Og hvis de har, okay, politiets bil er jo selvfølgelig tunet, så jeg tænker, at de har nok en rimelig god chance for at fange mig anyways. Men jeg tænker lige ud, hvad for et hus der er heroppe, og det hus der er heroppe, det tror jeg, der kender. Det tror jeg, jeg har været i før, det er de her store højhus, der er helt oppe for Tom, er det ikke det? Det går, nej, det her. Og det her, ja, det er, som vi kender op fra story mode, Michael's house. Så det er den første mansion, den kender vi godt. Jeg tænkte, der er også en mansion heroppe, den hedder Mountainside Mansion. Den tror jeg ikke, jeg har set ud, tjekket ud før, men den tænker jeg lige, vi tager op og tjekker ud og ser, hvad der er forskellige huse. Okay, det var ikke der, jeg skulle lege. GG. Det her, vi skal lege. Prøv at se de her smalle veje her. Det er altså ikke særlig godt for min Lamborghini her at køre rundt de her smalle veje her. Men nu prøver vi lige at køre herop en gang. Giv en fuld gas op her. Så vil vi gerne være herop nu. Okay, okay. Ah, hey, det der hus har vi der har før. Bare en lidt mere cool version. Det her, det er selvfølgelig Franklins house her. Okay, jeg sidder lige og kigger her på mappet, og som I kan se, så kan man faktisk også købe hus ude på landet, hvilket faktisk er mega, mega cool, at man kan det. Der er også et hus her nede omkring stranden her, Beach House, der har vi også været nede i, og så tror jeg så også, der er noget beach bungalow, og det ved jeg ikke, hvad er, det er nede til havnen, så det var, vi lige skulle tage dernede og tjekke det ud. Okay, det ser ud til, at det her hus, vi kan købe, altså jeg ved ikke helt, er der et hus hernede, eller hvad, for jeg har aldrig set, der skulle være et hus hernede. Og det er sådan lidt en mærkelig måde at komme ned på. Okay, der er et hus hernede. Der må være et hus, der er implementeret her. Okay, hvad er det her? Det er virkelig et specielt hus der, men jeg tænker lige, vi tjekker det ud. Tjekker lige det hus ud af. Det er måske også meget cool at sådan et strandhus hernede. Så kan vi holde strandfest. Hvad koster det? Lad os se, det koster 2 mil, så det er faktisk billigere end de andre. Nu kan vi faktisk lige gå ind og tjekke det ud. Det er sådan måske lidt mere sådan et klubhus-agtigt. Det kunne vi godt købe. Vi kunne godt købe sådan et klubhus. Altså, der er sådan en mega cool baghave herude, hvor vi kan holde det sygeste. Vi kan holde mega nice grill party herude. Hvor er det nice? Jeg glemte at se ved de der hus. Okay, er der simpelthen, brænder der ild ned i vandet? Er der ikke vand her? Der er vand her. Jeg tror, det der springvand der, det er gået sådan lidt, ja, det skulle nok flåtet lidt over. Men mega cool her. Jeg tænker helt sikkert, at vi skal have det her hus her også. Vi kunne holde nogle vilde fester her. Jeg ved ikke, kan vi bruge den her? Det kunne være så fedt, hvis vi lige kan bruge den her. Kan vi bruge den her? Det kunne være cool. Det kan vi ikke. Nå, men altså, vi lader som om, vi kan bruge den. Der er også et hus herinde, hvor vi kan. Okay, det er simpelthen her, vi sover. Det kunne være lækkert. Det er jo lækkert nok hus, det her, altså. Og det koster kun 2 millioner. Så det er faktisk ikke så galt for det her hus her. Okay, det jeg tænker, altså, vi kender godt Mike's house, men så godt kender vi heller ikke Franklin's house. Jeg tænker, vi skal have en lækker mansion også, vi kan slå til i. Okay, vi er nu kommet frem. Jeg håber lidt på, at vi kunne have. Vi har en garage! Oh my god, hvor er det nice, vi har en garage. Vi skal lige derinde i garagen. Vi skal have bilen ind i garagen. Sådan er det. Det kan jeg lige så godt sige. Nu hvor vi køber det her hus her. Okay, jeg ved ikke, om vi kan købe huset direkte fra banken, eller vi skal ned og hæve pengene. Det finder vi ud af lige om lidt. Lad os se, hvad det her hus det koster. Det her hus her, det koster 35 millioner. kan det passe? Så skal vi nok lige hen og lige snakke med chefen om, og lige, vi har så ikke fået nok penge. Altså, vi skal lige snakke med chefen. Vi skal jo have det her hus her. Lad os lige se det, inden vi køber det. Det er så for som det her hus her.
Vi bliver nok nødt til lige at ringe til, vi bliver nok nødt til at ringe til, til vores chef og sige, at vi har brug for nogle flere penge, og så kommer vi nok til at stå ham lidt i gæld, og det kan godt være, at vi kommer til at skulle blive presset ud i bankrøveri igen, og så bliver det måske solo, eller jeg ved ikke, om man kan få nogen med på det, og så videre, men guys, jeg prøver at sige, hvis I er klar på at se flere bankrøverier, flere sindssyge situationer, vi ved jo ikke, hvad der sker, hvis I er klar på det, så smæk den her video et kæmpe stort like, hvis jeg ved det. Hvis I bare generelt er klar på til mere 5M, så smæk videoen like, hvis jeg ved det allerede nu. Satan, er også noget lort. Lort. Satan også, mand. Hvad så? Hvad sker der? Hej, chef. Jeg skulle ikke lige sætte dig komme. Det er godt, du kom så hurtigt. Jeg ved godt, at efter jeg har fået alle de der penge der og sådan noget, at jeg selvfølgelig ikke kan komme og kræve mere og sådan noget, at jeg selvfølgelig også står i stor gæld. Og jeg ved godt, jeg skylder dig mange ting. Men jeg har tænkt på, om jeg ikke må låne nogle flere. Og så selvfølgelig vil jeg gerne gøre noget. Jeg vil gerne gøre noget for dig. Jeg vil gerne arbejde. Jeg vil gerne lave noget arbejde. Jeg kan gøre lige hvad du vil. Jeg kan gøre alt hvad du vil, chef. Du skal ikke tro at jeg bare kommer her for en masse penge. Altså du ejer mig, chef. Ja, det er klart, men altså hvor meget skal du bruge? Det er fordi at jeg har kigget på at jeg gerne vil have det her hus her, nemlig, fordi det har bare så mange fede ting. Og så tænker jeg på at så kunne jeg også tage ungerne med herop og konen og sådan noget, du ved. Altså jeg skal nok gøre lige hvad det er du beder mig om. Altså, hvis du kunne overføre dem bare over MobilePay, det er måske lidt mange over MobilePay, ja. Men du ved, vores private MobilePay er ikke? Så det går udenom bankerne, ja. det bliver vi nødt til. Ja, selvfølgelig. Det bliver vi sgu nødt til. Ja, det tænker jeg også. Hvor meget du skal bruge, siger du? Jamen, altså, det koster jo det her, ikke? Det, altså, nu, jeg kigger lige på skiltet herovre. Det koster 35 millioner, chef. Og det er fordi, jeg vil nemlig... Har du ikke lidt i forvejen, eller hvad? Nej, jeg har brugt dem alle. De er forsvundet, chef. Shhh, vi lyver lidt. Vi er nødt til at have nogle flere penge også, altså. På at tænke på, hvis jeg dør i den, når jeg skal ud og arbejde for chefen her, så har jeg ikke nogen penge til mine børn og kone. Ja, helt sikkert, chef. Jeg gør lige, hvad du vil have mig til. Jeg kan skaffe dig en politimand heroppe, så vi kan kræve penge af politiet måske. Vil det være en idé? Skal vi tjene penge ind igen? Ja, fordi jeg har nemlig været nede ved et rigtig godt sted. Og dernede, der har jeg nemlig tænkt mig, at vi skal holde... Jeg har faktisk en god idé. Jeg har faktisk en sindssygt god idé. Du ved, det er, jeg er jo hjernen bag det hele. Altså, det, ikke fordi du er også rigtig klog, chef, tror mig, det er du. Men altså, prøv lige at forstå mig. Den her plan her, det er måske den nye plan, ikke? Altså, jeg tænker, jeg har fundet et hus langt væk fra byen, nede ved stranden. Svært at komme derned, svært at komme op derfra. Så det, jeg tænkte, det var, at vi lige kunne sådan invitere, du ved, en anden bandeleder ind og sige, vi vil gerne have noget samarbejde, vi vil gerne have noget fred, og så skyder vi dem. Så plukker vi dem. Jo, lad os sige det. Vi skal jo se. Ja, vi skal se. Okay, så vi kan se, så har vi købt det her nye hus her, og vi skal helt sikkert lige tjekke det ud, inden vi skal ud ned og lave noget lidt mere alvorlig forretning sammen med vores chef. Altså at skyde de der rocker der, det er sådan lidt vildt, men ja, vi har en lækker spisestue her. Kommer nok ikke til at bruge så meget, selvom jeg er faktisk ret sulten, kan jeg se. Har vi noget i køleskabet? God damn, køleskabet virker ikke. Prøv lige at se herude, mand. Herude, der kan jeg bare lige ligge og tage sol og bare lige chill og have det mega nice. Mega lækker hus. Og vi har en pool. Vi har jacuzzi. Hvor er det mega lækkert, det her. Stjernekikker. Okay, garagen, det var derinde. Okay, den der del af huset derovre, det tror jeg ikke. Nej, det ejer jeg ikke. Nå, vi kan altid låne naboens hus. Det kunne gå helt galt. Lad os lige tjekke ud. Okay. Au, der var lidt længere ned, end jeg lige troede. God damn. Den er her, var den. Okay, ja. Jeg har fundet trappen nedenunder. For vi har også en etage nedenunder, vi lige skal tjekke ud her. Mega fedt ud. Maleri her. Det er mig, der har malet det her. Jeg synes selv, jeg har været virkelig kreativ. Ja, jeg har lige fået flyttet alle mine møbler ind. Det gik ret hurtigt. Okay, ja. I skal ikke tænke over, at døren er låst her. Det er overhovedet ikke, fordi jeg ikke har nøglen dertil. Nej, det er det ikke. Det er heller ikke, fordi jeg ikke har nøglen dertil. Nej, det skal I ikke tænke over. Jeg har nøglen dertil. Det er bare fordi, at... Jeg har faktisk ikke nogen forklaring på hvorfor. Hey, okay, og herinde der har jeg selvfølgelig min garderobe, hvor jeg kan tage noget andet tøj på. Det var kun 35 millioner, det er jo ingenting. Nå, vi skal i hvert fald ud herfra nu, fordi jeg tror min chef har videt lidt utålmodig, og vi har fået tjekket huset ud her nu. Så hvis I kommer på serveren, så skal jeg selvfølgelig være mere end velkommen til at komme forbi en dag, når jeg er hjemme. Og så holder vi lige... Okay, sig mig gang. Er det allerede gået ud, det der ild der? For helvede, det gik hurtigt. Hvorfor er det gået ud, mit ild? Nå, mit ild er gået ud. God damn, man. Jeg troede, det var uendelighedsild, vi havde fået herinde. Det var det så ikke. Whatever. Nu skal vi videre. Vi skal ned og lave noget forretning nu. Vi skal ned og lave noget business nu. Det bliver vi nødt til. Så det tager vi ned og gør nu. Jamen, chef, så er vi endelig samlet her. Har du fået styr på dem der?
rockere, som skulle komme ned? Ja, de er på vej. Okay, så fedt. Vi venter bare. Lad os komme indenfor imens. Altså, hvis I bare går ind, så tager jeg imod dem, når de kommer herned. Skal vi ikke sige det? Det er i orden. Ja, så skal jeg nok... Chef. Vi var enige om, at det var mig, der skulle have beskidte fingre efter det lidt store lån der, så du må heller give mig... ja. To råd her. Ha' god afstand til dem, når jeg snakker med dem, og så skal det helt nok gå. Så giv mig et våben, der er kraftig nok til at skyde dem ned hurtigt. Det har min kollega herovre. Okay, så det bliver altså mig, der kommer til at skyde dem ned. Det er mig, der får snavs på fingrene, og det er mig, det... Ja, det er mig, det går galt for. Undskyld her, jeg tror, det er lidt dårligt sted at stå og tage selfie. Det er et privat område der, så jeg gerne bede dig om at gå. Tak. Ja, løb. Tak. Der kommer de. Det er noget af et sted, vi har valgt at købe hus her, men sådan er det. Velkommen til. Parkeres motorcykel. Yes, nu skal I høre. Jeg er vores præsidents advisor. Jeg byder jer velkommen til vores lille klubhus her. Vi bedes jer venlig om at lægge jeres våben udenfor, da det her møde det omhandler fred. Jeg forstår godt, hvis I tænker lidt skeptisk om det, men... Men vi gør det samme, som I gør. Vi foretrækker at holde det her møde her uden våben og i rolige omstændigheder. Jamen, selvfølgelig. Det er i orden. Så hvis I bare lige kommer med herom, og så lægger jeres våben herom. Så lægger vi dem lige herom bagved. Okay, sådan der. Nu er det ingen våben. Okay, super. Bare kom med indenfor her en gang. Så får jeg lov til at møde vores præsident. Vi foretrækker, at... Ja, I kan jo gøre, hvad I vil. I kan tage en drink eller et eller andet, eventuelt komme herover og stå. Har I lyst til noget at drikke? Et eller andet? Har I en øl eller noget? Jo. Hvis I bare venter her, så skaffer jeg en øl. Er der noget bestemt mærke, I gerne vil have? Jamen, tak. Jeg vil gerne have en Tuborg. En Tuborg? Det er den bedste. Jeg har fået en Mokai. En Mokai? Er du fra Randers, eller hvad? Jamen, jeg ser lige, hvad vi har i køleskabet. 2 sekunder. Jamen, vi kan jo lige snakke med... Lad mig introducere Kabis, the boss her. Undskyld, her, hey! Du skal ikke være herinde. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. 2 sekunder, jeg fikser lige. Yes, problem solved. Det er som altid... Ja, jeg er gået til boksen i mine gamle dage, så... I kan bare lige snakke lidt med... Men chefen her, jeg ved ikke, jeres præsident kan jo lige forhandle med vores præsident. Jeg foretrækker som advisor her, så vi holder freden, at vi holder lige lidt afstand til hinanden. Oha, så nu guys, de tror jeg hænder øl til dem. Men det gør jeg ikke. Jeg hænder lige min rifle herom. Vi har tænkt os at starte med fredssamtale, eller afstand, ikke samtale. Hvor vi... Lad os lige se, hvad de siger. Simpelthen bare sletter alt det, vi har imellem os. Det. Og så kommer på god fod. Så er der ikke mere belag. Det er nogle rigtig bunderøve, de der rocker der. Ja. Godt, så er der op med hænderne, alle sammen op med hænderne. Ja, den måde vi skaffer os af problemerne her på. Det er sgu ved at bruge våben. Ja, I skulle blive lukket i en fælde. Sådan nogle idioter som jeg. Jeg har sgu ikke nogen jern på størrelse med en flue, mand. Prøv at se, der fjerner vi den ene af jer, hva'? Ja, godt nok. Vi stiller jer over Jørgen derovre nu. Politiet kommer! Shit. Hvad gør vi? Bliv ude, mand! Vi er gisler! Bliv ude! Hvad fanden gør vi? Hvad sker der? Kabis, hvad gør vi, Kabis? Er der ikke? Kan vi ikke komme ud bag ved et eller andet sted? Vi skyder dem og stikker bag. Løb for helvede! Løb! Ej, overgiv mig! Det er politiet! Hænder op nu! Sidste chance! Det var godt nok heldigt, at jeg overlevede.
Altså, jeg tænker, I er jo completely sindssyge, mand. Det var heldigt, at jeg havde den der armor vest på der, som tog nogle af skuddene, eller skuddene faktisk dem alle sammen der. Ellers så havde jeg godt nok været død, og jeg ved, jeg kom ud med hænderne op i vejret, ikke? Og så vil jeg gerne lige have lov til at sige, spørge om, tænk, hvorfor de der to herrer der i håndjern, og hvorfor fanden er ham der ikke tilset af en læge? Han er jo fuldstændig rigtig tilberedt. Jeg vil lige have lov til at sige, at de to herrer her, de har altså ikke noget med sagen at gøre. Det er mig, der har gjort det hele her. Jeg har haft våbnet på mig, og jeg har haft de to, det var min gidsler. Jeg har sat det hele op. De har ikke noget med sagen at gøre. Siger det bare. Vi har ikke været med til det her. Beklager, chef, jeg har prøvet. Du skal høre her. Jeg er skuffet over dig. Jeg har lånt dig så mange penge, og så er det her resultat. Chef, chef, du skal ikke tro at sige det der nu. For helvede, chef. Det er ikke nu, du skal sige det. Den her, den kommer I til at tabe i retten. Det kan jeg godt love jer. Det kan jeg. Vi tager den i retten. Det var alt hvad til for den her folk, tusind tak fordi I så med. Hvis I godt og klar på sig mere GTA 5 VVM ind på Dan Dream RP, så smid videoen her et kæmpe stort like og skriv ned til kommentar, hvis du vil have, jeg skal være absolut sikker. Husk, al den information er nede i beskrivelsen for, hvordan du kommer ind på serveren og chiller med os andre og laver noget fed RP. Ellers er der ikke så meget at sige, at hvis du er ny og ikke har subscribe, så husk at smide subscribe for at optage på kommende videoer. Tryk på klokken for aldrig nogensinde at gå glip af en video, og så ses vi meget snart igen. Det var Fox Games her på vej til fængslet. Piss os. Hey hey.